Det er ikke lang tid siden, at medierne de råbte, ulven kommer, og vi hørte om vilde ulve i Danmark. Mange de er bange for ulven, men Rasmus Ejernæs, du er seniorforsker i biologi ved Aarhus Universitet, og du mener, at det måske vil være godt med mere vild natur, og måske også vilde dyr eller ulve i Danmark. Hvorfor skal vi have vilde ulve i Danmark? Jamen, vilde dyr hører jo til i den danske natur, og som biolog så er det jo helt fantastisk at have fået et stort vildt dyr mere. Det er jo ikke store vilde dyr, som vi kan prale meget med her i Danmark, og det er jo blandt andet fordi, at vi har en lang historie som kulturlandskab, og vi bor mange mennesker her. Og mange af de store dyr er jo faktisk blevet skudt væk i tidernes løb. Den sidste ulv døde for 150 år siden i Danmark, så det er helt fantastisk, at den er kommet tilbage, og så ovenikøbet kommer tilbage af sig selv. Men du forsker i biologisk mangfoldighed eller biodiversitet, og du har skrevet en bog om natur. Den har jeg med her. Og her beskriver du nemlig, at der engang var store, vilde dyr i Danmark. Men vi mennesker, vi har taget deres plads, og vi har også fået naturen under kontrol. Skal vi begræde tabet af dyreliv og den her vilde natur? Ja, det synes jeg da, vi skal. Altså, det gør jeg selv, og det tror jeg. Jo mere af den der vilde natur, man lærer at kende, jo mere bliver det en del af ens verden, og jo mere opdager vi, at vi er samhørige med den vilde natur. Og når man mister noget, som er en del af en selv, så er det da et tab, som man godt kan tillade sig at begræde. Men hvad er det mere præcis, der er problemet med, at vi, kan man sige, vi taber biologisk mangfoldighed? Ja, altså jeg tror ikke, vi skal være bekymret for vores bruttonationalprodukt umiddelbart, og heller ikke for vores livslængde eller dødsrisiko eller sådan. Det er ikke der, skoen trykker. Men den vilde natur er en del af os og har en eksistensberettigelse. Så det er noget med at være et godt menneske, et etisk menneske og et levende og følende menneske. Så det er egentlig mere over i den eksistentielle del af ens liv, at den der vilde natur måske skal have en plads. Men kan du give et eksempel på, at det kan være en god idé at satse på biodiversitet? Jamen altså, jeg synes, ulven er et glimrende eksempel på, at det kan være en god idé, men det er jo ikke kun ulven, vi har fået tilbage. Vi har også fået bæveren tilbage, både i Jylland og på Sjælland, og vi har fået nogle af vores store rovfugle tilbage, blandt andet ørnene, havørn og kongeørn. Og det synes jeg giver nogle muligheder for nogle fantastiske oplevelser for mennesker, som bor i Danmark. Jeg havde den oplevelse at være med familien i Nordspanien, og da vi så fløj hjem til Danmark, så sad min mellemste datter på det tidspunkt, kiggede ud af vinduet ned på det her lille mosaiklandskab og sagde, hvor er det ærgerligt, vi ikke har noget vild natur i Danmark. Og det har vi altså nu, og vi kan få mere, hvis vi vil. Men det er rigtigt, hvis man tager sådan en flyvetur hen over det danske land, så ser meget af det sådan ordnet ud og ligner sådan nogle små kvadrater. Jeg ved, I biologer har det med at kalde det for sådan en riddersport skovbrug. Hvad mener I med det? Jamen, vi mener, at altså, vi har jo dels lært det, at tyskerne at dyrke de her velordnede skove, så de er kvadratiske og praktiske og gode. I hvert fald, hvis man ser det fra et skovdyrkningsperspektiv, og hvis man ser det op fra en flyvemaskine. Men i virkeligheden, så bliver de der meget monotone, ensformige skovbevoksninger, som er egnet for skovningsmaskinerne, fattige på liv og fattige på mangfoldighed og variation. Så man kunne godt forestille sig en mere spændende dessert end en riddersport. Ja, som jeg har det her slogan, kvadratisch, praktisch und gut. Jeg kunne godt tænke mig at høre lidt om, hvem der er den vilde naturs største fjender i Danmark. Og jeg vil gerne bede dig om at læse et afsnit op af din bog om natur. Havens monotoni. Det er bekvemt at pukke på landmænd og skovdyrkere, særligt fordi der ikke længere er så mange tilbage af dem. Men i virkeligheden er andre private og offentlige grundejere ikke et hak bedre. Måske snart tværtimod. I private haver og offentlige parker styres og kontrolleres naturen ofte benhårdt. En velholdt, gødet græsplæne er noget af det mest ensformige og artsfattige, man kan forestille sig, kun undergået af fliser og asfalt. Og selv på sommerhusgrunden er det helt normal praksis at erstatte den mangfoldige vilde natur med græs og prydplanter fra planteskolen. Krigen mod den vilde natur er vanskeligere at forsvare i haverne end på markerne, hvor landmanden skal leve af sit udbytte. Ja, som haveejer kan jeg jo godt føle mig lidt ramt her. Hvem er det så, der er den vilde naturs største fjender? Er det landmanden, skovdyrkeren eller er det haveejeren? Jamen, det er jo nok mennesket i det hele taget, fordi uanset om man er landmand eller skovdyrker eller haveejer, så er vi bange for den der ukontrollerede, spontane natur, som opstår der, hvor vi giver plads til det.
Man kan så sige, at det giver mere mening, når man er landmand eller skovdyrker, at tage noget plads fra naturen, fordi at vi skal have noget igen. Vi skal have noget tømmer, vi skal have nogle afgrøder. Og set i det lys, så kan man godt sige, at det giver lidt mindre mening i haverne, at alting skal kontrolleres ned i mindste detalje. Fordi det er jo ikke noget, vi skal leve af. Så hvis vi blev lidt bedre til at tillade, at der var græs eller blomstrende urter i græsplænen, og måske en kvasbunke nede i bunden af haven, så ville vi kvitterfrit og med en masse oplevelser, mulighed for en masse oplevelser, kunne give noget mere plads til naturen. Men det er selvfølgelig landmændene og skovdyrkerne, som har de mest værdifulde naturarealer i Danmark, og derfor er det også vigtigt at tale med dem. Og i din bog, der beskriver du, at vi må til at holde op med at spørge, hvad naturen kan gøre for os. Vi må hellere til at spørge, hvad kan vi gøre for naturen, og hvad er det lige præcis, vi skal gøre for naturen? Jamen altså, det er blevet utroligt moderne at prøve at regne biodiversitet og natur om til økonomi. Hvad er det værd? Og det stiller jo spørgsmålet, hvad kan vi få fra naturen? Jeg tror, man skal vende det om og så sige, hvor meget er naturen værd i forhold til, hvor meget plads vi vil give til den? Hvor meget er vi villige til at afgive? Og i Danmark har vi stort set ikke afgivet en kvadratmeter, hvor naturen og biodiversiteten har første prioritet. Og det er nok der, man skulle i virkeligheden starte og så sige, vi har landzone, det er arealer, der er sat af til produktivitet. Vi har byzone, det er arealer, der er sat af til bebyggelse. Vi mangler en naturzone. Hvis vi virkelig vil noget med den der natur, hvis vi opfatter den som en kvalitet i vores liv, så skulle vi sætte nogle arealer af og så sige, de er altså disponeret til natur og biodiversitet. Og alt, hvad der foregår på de her arealer, det skal være med natur og biodiversitet som formål. Og hvad er så en naturzone mere præcist? Og hvor kan den ligge henne? Ja, den skal ligge der, hvor der er mest natur i dag. Vi taler lidt som os biologer om brandmandens lov, og det går ud på, at det er simpelthen ikke omkostningseffektivt at lave ny natur. Men det er til udgangspunkt i den natur, vi har i dag allerede. Så det er de gamle løvskove i Danmark, det er de gamle overdrev, enge, moser, strandinge, og de ligger typisk ude ved vores kyster og i vores ådale. Nogle af de steder, hvor der ikke er så store produktionsinteresser. Men det er faktisk ikke naturzone i dag. Det er omfattet af skovdyrkning og omfattet af landbrugsordninger og sådan noget. Så det bliver ikke forvaltet som vild natur i dag. Hvor er den mest vilde natur i Danmark i dag? Og det vil jeg nok sige, det var der, hvor Lykkeper sendte, eller hvor Henrik Pontoppidan den sendte Lykkeper ud til slut i hans bog om Lykkeper, nemlig i Thy, hvor han arbejdede som vejmand indtil sin død. Så ude vestpå i de store vidstrakte klitområder, det er noget af det vildeste natur, vi har i Danmark. Og nu nævner du Thy og det nordjyske. Jeg ved, der har været en konflikt, du også nævner i din bog, om en vindmøllepark. Kan du prøve at uddybe eller give det her eksempel på, hvornår er det, at naturelskere gør noget, som måske ikke fremmer naturen? Jamen det sker nogle gange, når naturelskere bruger naturen som argument i en eller anden politisk sag, som måske faktisk ikke handler primært om hensynet til biodiversiteten, men måske om hensynet til noget andet. Det kunne være kampen mod svinebønderne, eller det kunne være kampen mod vindmøllerne, eller det kunne være kampen for en bestemt landskabsæstetik eller noget lignende. Så bliver naturen gerne trukket ind som arbejdshest, brohoved i den her kamp. Men i virkeligheden handler det ikke om kampen, ikke om hensynet til de truede arter. Og op i Østerild, hvor man vil stille vindmøller op, der kan jeg da godt forstå, at der er nogle naturelskere, som synes, at det er ærgerligt at stille møller i naturen. Men når nu det er besluttet at stille møller i naturen, så må man omvendt også sige, at det var jo ikke så fantastisk en skov, der skulle fældes derop. Det var første generations nåleskovsplantage, som var plantet i et enestående naturområde med våd klithed. Blandt andet levested for indianblåfuglen, en af vores sjældne sommerfugle, som vi ikke har ret mange af tilbage i Danmark. Og for at plante nåletræerne, så havde man grøftet og drænet hele området, og så havde man så plantet de her fremmede nåletræer. Og der ville det give rigtig god mening faktisk, at fælde så meget som muligt af det der nåleskov og genoprette den våde klithed. Og nu kunne jeg godt tænke mig at høre lidt om din egen have. Jeg ved, du er også haveejer. Hvordan ser den ud? Jeg har en meget lille have, vil jeg sige, men bor et sted, hvor vi ikke har så mange hække. Så der står nogle spredte, både nogle frugtbærende træer og buske, og så står der nogle spredte hjemmehørende buske. Og så har jeg forsøgt at lave græsplænen til et overdrev. Overdrev er betegnelsen for den naturtype, vi har hjemme på sådan noget tør bund. Og den kan man godt klippe med sin plæneklipper, så den kan være nem at gå på. Men hvis man ikke klipper den, så kommer den op og blomster med en mangfoldighed af blomster. Og jeg havde den sjove oplevelse, at jeg har almindelig kællingetand, som en af urterne i min have. Og den er der indvandret seksplættede køllesværmer på, så jeg har sådan en lille bestand af seksplættede køllesværmer, der er kommet af sig selv, fordi jeg har sået nogle almindelige kællingetand. Og hvad vil du sige til, hvis der lige pludselig en morgen lister en vild ulv ind i din have? Skynd mig at kalde på alle dem, jeg kender, og så vil jeg få fat i kameraet, så jeg kan få taget et billede af den.
For et par år siden kom der en fiskeørn forbi og tog en karosse i vores lille genoprettede sø. Og det var en fantastisk oplevelse. Så mere vild natur også i din egen baghave. Ja, tak. Tak skal du have, Rasmus Ejernes. Velbekomme.